Hej, jeg ved godt, lyset nok ikke er helt godt. Og jeg ved ikke med kvaliteten. Jeg filmer fra min storebrors spillekamera ting noget. Og det er Logitech HD Pro Webcam C920. Det tror jeg. Jeg ved ikke, hvordan det er. Og det er første gang, jeg bruger det. Men i dagens indledning tænkte jeg, at jeg lige ville lave sådan et samlet haul. Fordi at jeg har været ude og det er derfor, der er sådan rimelig rodet med ting. Jeg har været ude og shoppe med Emma i dag, og så har jeg købt nogle ting og byttet nogle julegaver og sådan noget. Så det tænkte jeg, det vil jeg lave et haul på. Så hvis vi starter med i Matas. Det første, den her Got to Be. Den fokuserer. Undskyld. Got to Be Smooth and Chic Smoothing Lotion. Og den er rigtig god. Og hvad nu det hedder. I min Matas, der er der sådan noget tilbud til alle Got to Be. Sådan hårtinge. De koster 34 eller sådan noget. Så det er brugt dagligt. Så der gik jeg lige lidt af mockers og købte en masse. Og jeg købte også den her Got to Be Rocket It Dry Shampoo. Som er rigtig god. Jeg er ikke god til det, jeg kender. Så købte jeg den her Got to Be Too Sexy eller hårspray, som er rigtig god og lugter slik. Eller dufter slik. Og så købte jeg hårmusen, som passer til, så gør den samme. Og så jeg ved godt, i mit julegavehål, der fik jeg den her, så jeg byttede den. Det gjorde jeg også, men så købte jeg den igen, hvor den så bare kostede de her 34. Og det er den der Elite Protect. Og så har jeg købt den sidste ting på Got to Be. Somebody Scorn. Somebody was just scorn. Det er meget. Så købte jeg den her Got to Be Sparkle Hairspray. Jeg er altså ikke specielt god til det, jeg noget. Som er en sparkle hårspray, der får en sort til fire. Så købte jeg også den her Nivea Peel Off Mask. Og den har jeg prøvet før, og den er faktisk rigtig, rigtig god. Og så købte jeg en sidste ting, som er pakket ind. Så jeg synes da lige, at vi skal til at pakke den op sammen. Jeg blev til damen om at pakke den ind. Så. Eller faktisk så sagde jeg bare, at der skulle bytte mad på. Men så pakke den ind, så. Det er Lady Gagas Fame parfume. Og den har jeg virkelig gerne haft i lang tid. Og jeg er bare glad for at købe den. Jeg var sådan lidt oppe i butikken. Skal ikke. Og så hørte der lige en dufte med. En dufte med. Den er jeg sygt glad for, den dufter så himmelsk. Fra eBay, hvor jeg købte nogle nitter, som jeg også er på her. Og det er pakket ind i sådan noget her. Jeg tror, de har fejlet totalt. Jeg har købt 200 nitter. Og for sådan der nytårsdag, der fik jeg de 200 nitter plus sådan mega cute mini nitter. Vil I se dem, så de vil fokusere? Men så gider den ikke, når den endelig skal. Det er sådan nogle mini nitter. Men nu har jeg så fået 400. Hvilket selvfølgelig er super dejligt. Men ja. Linke nede i beskrivelsen, hvor jeg købte det. Eller bare kigge, hvor jeg købte. Det er lidt random. Det er vaskepulver. Fordi at det var på tilbud, og kostede kun en 10'er. Og jeg har en skjorte, som kun må vaskes i hånden. Så sætter jeg den ud, og så bruger min mor den eller også eller noget. En chili stang. Kan vi andet kigge? Jo, så købte jeg også nogle, det er random, Kinder mælkesnit sammen med Emma. Som hun så har lige nu. PT. Jeg købte det var fordi, at inde i H&M, der Emma og jeg, vi prøvede en hel masse forskellige tøj, og det var bare grimt noget af det. Og sko og det hele, som vi absolut ikke ville købe. Men så, ja, det gjorde jeg, og det var pisse sjovt. Og så købte jeg nogle sko, som jeg har kigget på før. Til min fødselsdag faktisk. Men der kostede de 200, og det ville jeg ikke give for dem, for jeg ved ikke, hvor tit jeg vil få dem brugt.
Og det er disse her skatterbasser her. De fleste mennesker vil nok købe dem i sådan sort farve. Ja, I kan se, de minder lidt om min Jette Ries med det der plateau. Der er så bare hæl på den ene, og det der ikke på den her. Men de er grønne, og de har ligesom sådan noget, jeg ved ikke om I kan fornemme det. Sådan noget, så når man, de koster en 50'er, normalt så koster de 200, og det er jeg bare super glad for. Men ja, og ellers så håber jeg, I den her video, og I må meget gerne skrive. Nu fik jeg ikke besked. Min telefon er her et eller andet sted. Nej, jeg har ingen strøm på. Super sexy telefon. Ja, I må meget gerne skrive om det kamera, I filmer med nu, eller webkamera, det er godt. Fordi så vil jeg fortsætte med at filme med det. Fordi det kan ligesom fokusere, og jeg ved ikke. Ja. Wow, hvad har jeg herinde? Jo. Jeg håber, I nåede den her video, og så husk like, kommentere, abonnere, og følg mig på Instagram. Og så ses I. Hej hej.